Hej og velkommen til den video gennemgang af forsøget thiosulfat og syre. Jeg vil starte med at tale om formålet for forsøget, og det var nemlig at undersøge, hvordan reaktionshastigheden for reaktionen mellem thiosulfat og syre afhænger af forskellige faktorer. Det vi tilsatte til det her forsøg, det var natrium thiosulfat og saltsyre, og så kiggede vi på reaktionen mellem dem. Vi kiggede på forskellige faktorer, som for eksempel stofmængdekoncentrationen for begge reaktanter, så både for thiosulfat og syre, eller natrium thiosulfat og saltsyre. Og så kiggede vi også på, hvordan at temperaturen påvirkede reaktionshastigheden. Før jeg går mere i dybden med selve forsøget, så vil jeg altså starte med at gennemgå noget teori, som er nødvendigt for at kunne forstå forsøget. Her kan vi starte med at kigge på forløbet af en elementar reaktion. Det her, det er en bimolekylær elementarreaktion. Det er altså de her to molekyler, N og ML, der støder sammen. De er jo så bare, N og ML er bare ligesom modeller for rigtige atomer og molekyler. Det kan se herop, at de her, de bevæger sig mod hinanden. Og at de så herop, der hvad det her sammenstød, der springes en kovalent binding, den her mellem M og L, samtidig med, at der dannes en kovalent binding mellem N og M. Og det kan vi jo så se på resultatet herover. Så det her, det er altså reaktanterne, vi har på den her side, og produkterne herover. Her i midten, så er det så, vi har det aktiverede kompleks. Det er altså den her overgangstilstand, hvor den her binding mellem N og M er under dannelse, mens spænding mellem M og L er ved at springes. Og så efter det her aktiveret kompleks, og efter den her reaktion er fundet sted, så vil de altså bevæge sig væk fra hinanden igen. Vi kan også kigge på den her, der viser for samme reaktion, det her aktiveret kompleks, og så de forskellige molekyler og atomer. Der kan man altså se, at vi har potentiel energi heroppe af y-aksen, og så selve reaktionsforløbet ned ad x-aksen. Der kan man altså se, at vi før reaktionen har fundet sted, der har vi før og efter, har vi lav potentiel energi. Og så lige her ved aktiveret kompleks, har vi rigtig høj potentiel energi. Og ved det aktiveret kompleks, har vi også en lille kinetisk energi. Og det er fordi, at der her er tale om, at der er dårlige bindinger med stor afstand mellem atomkernerne. Det giver den her store potentielle energi. Der er altså noget potentiel energi i, at der kan dannes bindinger. Her ser vi dog, at der er rigtig høj kinetisk energi med lav potentiel energi, og det er også nødvendigt, fordi hvis der ikke er høj kinetisk energi nok, så vil den her reaktion slet ikke kunne finde sted. Fordi det her sammenstød skal altså være voldsomt nok til, at der er en reaktion, der kan finde sted. Det her er altså et eksempel på en energiprofil for en bimolekylær elementar reaktion, den her reaktion værende mellem N og ML. Her ses så en anden energiprofil med det her potentielle energi, hvor vi også ser aktiveringsenergien. Det er altså den samme energiprofil som før, bare sådan generelt, men vi ser altså det samme, at den ligesom ser ens ud. Her har vi så den her aktiveringsenergi, der er E af A, og det aktiveringsenergien beskriver, det er nemlig forskellen mellem den potentielle energi inden sammenstødet, altså hernede, med en stiplet linje, og så den potentielle energi af det aktiverede kompleks, altså heroppe. Og det er jo så det, man kan se her, hvor vi har det aktiverede kompleks heroppe, og så har vi forskellen mellem her. Man kan beskrive med aktiveringsenergi, det er, at hvis reaktanter bevæger sig mod hinanden med en kinetisk energi, altså en hastighed, der er mindre end den her aktiveringsenergi, så vil der ikke kunne så vil de ikke kunne nå op over det her aktiverede kompleks. Og så vil der ikke kunne ske en reaktion i det her sammenstød. Det her sammenstød er altså ikke voldsomt nok. Så det vil sige, at der er ikke nok energi til at danne det aktiverede kompleks og få en reaktion til at forløbe. Lige at sige, at aktiveringsenergien siger noget om, hvor meget energi, der skal til, for at en reaktion kan forløbe. Altså, hvor meget energi, der skal til, for at reaktanterne kan komme over den her energibarriere,
og danne produkterne herover. Det man også kan sige som sådan en som en regel er, at jo lavere aktiveringsenergien er, desto nemmere er det at få en reaktion til at forløbe. Fordi hvis nu at aktiveringsenergien er rigtig høj, så kræver det altså også rigtig høj kinetisk energi. Når vi taler om potentiel energi i kemi, så handler det meget om binding, eller molekylernes bindinger. Der kan man kigge på, at ved tilstedeværelse af kovalente bindinger, så vil den potentielle energi falde. Og når de her forskellige bindinger i molekylerne så springes, så vil den potentielle energi stige. Derudover kan man også sige, at det kræver mere energi at springe dobbelt- og trippelbindinger, end det gør for enkeltbindingerne. Og så til sidst, kan du sige som regel, at jo dårligere og jo sværere bindingerne er for en molekyle, desto større er den potentielle energi. Og det er jo netop også det her, vi ser ved et aktiveret kompleks, fordi at bindingen mellem M og L er ved at springes, hvor at der er en binding, binding mellem M og N er ved at dannes. Så her gør det altså gældende, at de her dej er rigtig svage bindinger, og derfor høj potentiel energi. Nu vil jeg så gå videre til at tale om de forskellige faktorer, som vi har testet på. Her der kan man se de forskellige faktorer, som vil have en påvirkning på en eller på reaktionshastigheden. Det ses fx reaktantens overfladeareal, det her det er kun for heterogene reaktioner. Så har du temperaturen, reaktanternes koncentrationer, katalysator, inhibitorer og intensiteten af stråling. Hvis reaktionen altså er lysafhængig. Den eneste af de her faktorer, som faktisk mindsker eller hæmmer en reaktion, altså mindsker reaktionshastigheden, det er inhibitorer, hvor resten de øger faktisk reaktionshastigheden. De faktorer, som vi testede på, det var dog temperatur og reaktionshastigheder. Det gør sig gældende for begge af dem her, at når du øger temperaturen eller øger stofmængdekoncentrationen, så vil du også se en øget reaktionshastighed. Og det vil jeg komme ind på lidt mere, hvorfor nu. Så ved stofmængdekoncentration, så kan det f.eks. ses, at der har vi den her figur, der kan vise det, at hvis du har en lav koncentration, så er det jo kun, når der sker de her voldsomme, når der sker sammenstød, og de skal være voldsomme nok, at der kan ske en reaktion mellem de to molekyler. Så gør det sig jo gældende, at hvis nu du øger koncentrationen af en eller flere af reaktanterne, det vil ikke have samme indflydelse, hvilken reaktant du ændrer på for reaktionshastigheden. Men generelt gør det sig gældende, at hvis du øger koncentrationen af en reaktant, så vil der være større chance for, at der skal sammenstød mellem de her forskellige molekyler, og derfor også større chance for, at det er nogle voldsomme nok sammenstød til, at der sker en reaktion, og altså vil reaktionshastigheden øges. Så kan vi også kigge på temperaturen og opløsningen, og hvordan det har en indflydelse. Her der ses også en figur, som kan forklare det, hvor vi har koldt på den ene side, koldt herovre på venstre, og varm herovre på højre. Og det du så kan se, det er, at de har ligesom, det er ligesom prøvet at blive vist ved hjælp af de her streger, der er bag de forskellige atomer her. Der prøver at vise, at når du øger temperaturen i en opløsning, så øger du også de forskellige partiklers kinetiske energi, så de bevæger sig hurtigere. Og det er nemlig godt, at de bevæger sig hurtigere og får højere kinetisk energi, fordi at det gør, at hvis nu de her forskellige molekyler eller atomer støder sammen, partikler støder sammen, så vil der altså være større chance for, at de her sammenstød er voldsomme nok til, at der kan ske en reaktion. Og her kan der også kigges på f.eks. den her figur, og det den nemlig viser er, den viser reaktionshastigheden ud af x-aksen, og så kan du se de forskellige temperaturer for de forskellige linjer. Og der kan man altså se, at herover har du den her sorte streg, der viser, at det er kun det efter den her sorte streg, der faktisk vil, at det er kun de her sammenstød, der vil give en reaktion. Og der kan man se, at når man øger hastigheden af temperaturerne, så vil der altså være flere af de her sammenstød, som er voldsomme nok til, at det sker en reaktion, og altså vil reaktionshastigheden være højere. Nu vil jeg altså kort forklare lidt om fremgangsmåden for det her forsøg, og det var, at vi tegnede en mørk eller sort plet på et stykke hvidt papir, så stillede vi et bæreglas oven på det her papir, så mens vi startede stopuret, så hældte vi indholdet
af de forskellige reagensglas, eller de her to reagensglas, ned i bæreglasset. Det, der så var i de her reagensglas, var henholdsvis natriumtiosulfat og saltsyre, og måske noget vand i nogle af forsøgene. Så rørte vi rundt i bæreglasset imens, og når den her pletter ikke var synlig mere, så stoppede vi stopuret. Og det vi netop kigger på, det er dannelsen af frit svovl, for vi ved, at i reaktionen mellem natriumtiosulfat og saltsyre, så er et af produkterne nemlig frit svovl, og frit svovl vil gøre den her opløsning eller vandet uklart. Og det vil altså gøre, at, at vi til sidst ikke kan se den her sorte plet mere. Så det vi testede på var med alle sammen, var hvornår den her sorte plet ikke var synlig mere. Og det var så der, vi stoppede og satte vores data ind i tabellen. Her kan man så se vores tabeller med resultater og de beregnede subminkoncentrationer og reaktionshastigheder. Hvis vi kigger, starter med at kigge på den her op, så kan vi se, at vi har de fire forskellige delforsøg, hvor at i den første, der har vi samme mængde af natriumtiosulfat og saltsyre. I forsøg 2, så har vi en mindsket volumen af natriumtiosulfat, og vi har så tilsat tilsvarende mængde vand, for at vi stadig har samme totalvolumen på 20 ml. Så i 3'eren, der har vi mindsket mængden af saltsyre, og samtidig tilsat vand, som i forsøg 2. 4'eren, den har så samme stofmængdekoncentrationer og mængder som delforsøg 2. Her er det dog temperaturen, vi ændrer på, hvor man kan se, at alle de andre har været stuetemperatur, så er det sidste forsøg opvarmet til at være omkring 50 grader. Ja. Kig på tabel 2, hvor vi har for de fire forskellige forsøg, stofmængdekoncentrationerne af både oxonium og tiosulfat, og reaktionshastigheden herover. Og det man så kan se for de forskellige, det var, at når vi ville teste virkningen af natriumtiosulfat på reaktionshastigheden, kunne vi sammenligne 1 og 2, da det nemlig var her, hvor at stofmængdekoncentrationen af tiosulfat blev mindre. Og der kunne vi altså se, at reaktionshastigheden bliver cirka halvanden gang så stor, når stofmængdekoncentrationen af tiosulfat fordobles. Så den har altså en relativt stor effekt og påvirkning på reaktionshastigheden. Så kunne vi se også, at når vi skulle kigge på i forhold til saltsyre, så ville vi kigge på forsøg 1 og forsøg 3, fordi det er her, hvor at vi halverer stofmængdekoncentrationen af saltsyre. Her kunne vi altså se, at reaktionshastigheden kun bliver ca. 1,07 gange hurtigere, når stofmængdekoncentrationen af oxonium fordobles. Så det har altså en ret lille effekt i forhold til tiosulfat. Forsøg, vi kan sammenligne, det er så 2 og 4, fordi det var her, at vi i forsøg 4 hæver temperaturen til 50 grader, men vi har samme stofmængdekoncentrationer. Og det vi så kunne se her, det var, at vi testede og kiggede på i forhold til den her tommelfingerregel, der siger, at en forøgelse af temperaturen på 10 grader vil resultere i en fordobling af reaktionshastigheden. Så vi, at ifølge den her tommelfingerregel, så burde reaktionshastigheden, altså i forsøg 4, være 0,209 molar per sekund. Og det har vi altså ikke fået. Vi har kun fået den til cirka 0,0 eller vi har fået den til 0,086 mindre. Så afvigelsen er således ikke kæmpe stor, men vores afviger sig lidt fra det forventede. Så vi kan sige, at tommelfingerreglen er stadig sådan en okay tommelfingerregel til at beskrive en sammenhæng mellem temperatur og hastighed, for vi så nemlig også, at reaktionshastigheden blev øget meget, når man øgede temperaturen af opløsningen. Her til slut kan jeg så lige lave en kort konklusion, hvor at jeg kan sige, at alle de her faktorer, de havde en påvirkning på reaktionshastigheden, men jeg kan også inddele den i rækkefølge efter, hvad for nogen, der havde størst betydning. Vi kom altså frem til, at temperaturen af opløsningen havde størst betydning for reaktionshastigheden, og det øgede reaktionshastigheden mest. Det var dog ikke så meget, som blev forventet i tommelfingerreglen. Derefter så var det så stofmængdekoncentration af tiosulfat, som gav en fordobling af reaktionshastigheden, og til sidst var det så stofmængdekoncentration af oxonium, der stadig havde en betydning, men ikke lige så stor, som hverken temperaturen eller stofmængdekoncentration af tiosulfat. Vi så i forbindelse med det her forsøg ikke særlig mange fejlkilder, men det kunne måske være noget om, at man skal aflæses manuelt, hvornår man selv mener, at man ikke kan se den her sorte plet mere, og det kan godt variere lidt.